Den nye Espace er udstyret med de to nyeste generationer af dieselmotorer fra 1.6 DCI-typen. En basisversion med en enkelt turbo og 96 kW. Og versionen med 118 kW og en dobbelt turbo. De har den bedste teknik, der er tilgængelig, til besparelse på brændstofforbruget, samtidig med at køreglæden bevares.